Hej. Så er den 6. paddeldag over. Jeg kom til Berlevåg på 7 timer. Jeg har ikke engang kigget, hvad der er endnu. Jeg tror kun, det er 25 kilometer. Men jeg har lige fundet et pensionat heroppe, jeg blev anbefalet. Så det ser ud til hviledag i morgen, fordi det er lidt for meget vind. Og det har jeg også brug for. Men jeg vil lave en serie, der hedder Geniale Grej. Og i dag, der skal vi starte med noget, jeg har med. Som er den her. Der. En lille finter. Den ligger normalt her på bagdækket, under de her elastikker. Den har ligget på fordækket, men der irriterer den mig. Sådan der. Så nu skal jeg passe på, at jeg ikke falder. Når jeg så kommer i land, så kan jeg tage den. Og så går vi op foran. Så lægger jeg den lige ind under. Sådan der. Og så, når den er der, jamen, så kan jeg løfte bagenden, og så rulle den frem. Og på den måde kan jeg komme let i land, og også ud med rimelig tung oppakning. Jeg prøver lige at sætte kameraet, og se om vi kan få det lavet. Sådan, så ligger den der. Så kan jeg løfte. Og så skubbe opad på den måde, indtil det kommer nedad. Som I kan se, så har jeg padlet i den todelte dragt for første gang, og det er faktisk gået ufattelig dejligt. Den er så dejlig heroppe ved halsen, så jeg ikke har det her skraven. Men det er selvfølgelig også en opvejelse, hvis man ryger i, men det har jeg nu ikke tænkt mig. Men den er dejlig. Det var bare genial grej, finder.